Hej og velkommen til en unboxing video med Lego DC Super Villains Deluxe Edition. Jeg købte den i GameStop til næsten 350 kroner. Og det må jeg sige, at det var en pæn pris, som har nok have været snart et 7 måneder eller sådan noget. Og man får et ekstra minifigur, season pass og en plus en Harley Quinns stålbog, steelbook. Og her ser bagud, ser den ud. Den er ikke så god til at holde balancen, for hvis jeg vender den vej, så tipper det lidt. Og siden ser sådan ud, og på dansk er der ikke en, der står dansk, det plejer der. Nej, det gør der ikke, men der står i hvert fald, du kan customize din karakter, og du i stedet for at du er en superhelt, så er du en fjende, som skal redde superheltene. Jeg har aldrig spillet det før, så jeg tænker, vi skal unbox det. Jeg rykker det her lige lidt tilbage her, og lad os starte med at åbne. Amen. Hobbykino med. Og jeg er rigtig stor fan af Lego-spil og Lego. Jeg har en YouTube-kanal, som hvor jeg også laver Lego'er. Så jeg håber, I vil abonnere den. Den hedder Creative.dk. Og I vil se det, men jeg håber, at mit billede inde på den bliver snart ændret. Fordi jeg skal snart lave en anden billede til den. Og det er ikke nemt at få det hele ud, så jeg skal lige... Jeg kommer til at ødelægge æsken. Nej, det gør jeg ikke. Hvad er det? Får man starte med den her. Får man en stål. Med Harley Quinn, og der er sådan noget mærker, man kan mærke hende, og man kan se det. Der er det formet bagpå. Men sådan ser æsken ud, og CD'en ser sådan ud. Med alle fjenderne af Marvels, som skal hjælpe superheltene, tror jeg. Jeg vil ikke spoil, for jeg har aldrig spillet det. Jeg har kun set anmeldelser. Og så får man en instruktionsmanual. Og så får man season pass med supervillen fra tv-serierne og med dem. Og jeg kan ikke lige huske navnene, hvad de hed. Men jeg synes, der skulle være en mere. Men det er der ikke. Det er sikkert fordi jeg så den på den engelske, det havde de i en kasse med. Så får man Lex Luthor. Og lad os åbne den. Oh. Det triller ud. Og sammen her. Så kan I se her. Ser rigtig godt ud. Og rød kappe. Så det fik man med. Season pass. Stålkasse. Og instruktionsmanual. Og jeg vil sige til jer, hvis I har lyst. Har I lyst til at se, jeg laver gameplay til det her spil. Og plus de tidligere Lego DC. Eller generelt bare Lego spil. Så giv mig 10 likes, så skal jeg nok lave gameplay, og
Hvis I kender nogle Lego-spil, hvad kunne I tænke jer? Jeg lavede gameplay eller og sådan nogle ting, hvor jeg samler og prøver at komplette 100% eller hvad I har nu lyst til. Så sig til, skriv i kommentaren, fordi her i september, der lukker min kommentar halløjsa af YouTube. Jeg ved ikke hvorfor, men åbenbart fordi, at de mener, at jeg skal ikke have nogen, der skal fortælle mig, at jeg gør det godt. Så, men skynd jer, og I må fortsætte en god dag, og tak fordi I vil se den her unboxing. Hej.